Tak. Tak for den. Er du sit? Sit. Ja, ja, for den vil. Tak. Det var godt. Ja, det er det. Dygtig til det. Ja. Dygtig til det, ja. Apport. Tak for det. Du sætter dig. Dygtig, giv mig den penge, ja. Dygtig. Tag. Dygtig! Ja, jeg har også stået i den klasse, ja. Ja. Ja, det er godt. Mira. Mira. Tag det. Ja. Flot. Mira, kom. Mira, kom. Ja. Sæt. Dygtig. Dygtig til det. Dygtig. Hekse, tag det. Det var da så flot, ja, det var da de dygtige piger, ja, det var det da, oj, oj, oj.